Jo længere vi kan klare os selv, når vi bliver ældre, jo bedre er det. Når ældre er styrketræner, så øger det deres livskvalitet. Det har været med til at give kommunens ældre flere kræfter i hverdagen. I de kommende år bliver der markant flere plejekrævende ældre, og det skaber et pres på hjemmeplejens ressourcer. Vi skal helst få mest muligt ud af vores midler, hvis vi skal ønske at fastholde det serviceniveau, vi har i dag. Jeg vil også sige, at det har betydet noget for min muskelstyrke, at jeg har været i gang. Jeg har et kunstigt knæ, og som har ingen knæskal i det venstre, så jeg har rigtig godt ved at få de træningsøvelser der, og det har hjulpet mig så meget. Jeg var rigtig trist på det tidspunkt, så det blev jeg meget, meget, meget glad for. Jamen det er da livskvalitet. Ellers går man jo helt i stå. Men jeg falder ikke mere. Det gør jeg ikke. Det er det, jeg har vundet ved det. Lidt mere livslyst, og så kan jeg også mærke fysisk, at det giver mig meget mere. At jeg kan meget mere. For det er godt, man kan få hjælp. Men det er altså bedst selv. Så vi kan have lidt sjovt sammen og sådan noget, og sige nogle ting til hinanden. Det er jo også dejligt. Jamen samtidig så er jeg jo hurtigere end dem. I forhold til, hvordan det var, da jeg startede, så synes jeg godt nok, for høj, hun er sej.